Mia. Mit navn, det er Aisla. Rigitte, hun har faktisk lige fået mig i dag. Jeg var hendes forsinkede julegave af hendes storebror, Karl Emil, nemlig. Men jeg har fået mig en ny ven. Kommer du ikke lige herover? Hej. Mig kender I jo godt. Jeg er Princess Flyke. Den med lynkræfterne. Aisla her, hun er sådan i stedet for sådan måne- og stjernekræfter, på grund af, hun har måner og stjerner inde i sig. Men vi har begge to vinger. Selvfølgelig har vi det. Og jeg har også allerede fået mig en kæreste. Princess Flyke her, hun er kærester med Blaziken. Og jeg er kærester med Fresh, som der er hegn for Gugichus. Blaziken, han er mere sådan en drage med pigge på hovedet. Men i hvert fald, jeg skal forestille sådan at være en fe af en slags, fordi prøv at se mine vinger. Og så ellers bare har jeg måner og stjerner inde i mig. Princess Flyke, hun skal være sådan forestille at være sådan en lynørn. Men hun har også en ildform, som der hedder Queen Ember. Og Rigitte, hun mangler kun 4 af vores venner nu. Faktisk mere kun 3. På grund af, den ene det er mere ildform med Princess Flyke, som der hedder Queen Ember. Det er mere hendes ildform. Og så er det egentlig de sidste 3 af vores venner, hun mangler. Det er Roxy, som der er den anden blå af os. Og så er det egentlig, hun mangler Cora og Glidey. Men ellers, så glæder vi os til, at vi får os vores sidste venner. Men i hvert fald, Rigitte, jeg har hørt, at hun kommer til at tage os med i skole på et tidspunkt. Har I egentlig prøvet at se detaljerne på mig? Jeg har endda flot kjole på med en stjerne i midten. Flotte vinger, og mit hår, det skinner. Alle Skydsunians, vi har skinnende hår. For eksempel Roxy, hun har sølvhår. Jeg er mere sådan turkis isfarvet med sådan skinnende hår. Princess Flyke, hun er mere sådan flot, det skinnende fjer i stedet for. Og hendes egen krone. Ja, den krone, jeg har på, den skyder jeg lyn ud af. Altså, fordi jeg har lynkræfter. Yep, det er rigtigt. Men i hvert fald, husk nu at gå ned og trykke abonner, hvis I ikke allerede har gjort det. Det gør i hvert fald Rigitte mega glad. Og så ses vi ellers bare i næste video. Hej hej. Og så må I have en god dag.